Godmorgen igen, og velkommen til alle sammen. Danmark. Og det er Jørgen Bak, der er instruktør, og det er Søren Conradsen, der er assistent. Og på Danmark, der spiller Asger Bosrup Sørensen. Det er godt, Asger. Og Asger Rens Juhl. Og Gustav Conradsen. Christoffer Bak Jørgensen. Mads Lund Schmidt. Troels Rikard Brunhøj. Ja, Troels Hausen. Ja, og der er mig. Sebastian Skov Sønningsen. Rasmus Warming Hansen. Lasse Østergaard Damgaard Christensen. Lasse. Hvad er det, Lasse? Ja. Super. Lukas Svending Vestergaard Andersen. Der var også der. Cecilie Kliver. Hende har jeg også set. Karoline Meier. Maja Lautrup Jensen. Det kan være, at I andre skal trække lidt længere tilbage. Milla Fredsted Clausen. Frankrig. Og der er det Magnus Holm, der er assistent. Og det er Jesper Clausen, den yndige mand med skiltet. Og så er det mig selv. Og på Frankrig, der spiller Anders Sten Sørensen. Christian Kruse Hemmingsen. Eskil Sølsten Bak. Gabriel Papang. Lasse Samuelsen Hansen. Laura Torby Albertsen. Lukas Kjærhus Madsen. Lukas Ørum. Patrick Gamberg Jensen. Philip Kildal Johansen. Alfred Vestergaard Larsen. Frederik Kuhl. Joachim Lønfort Rasmussen. Joachim Lund. Der var der. Jonas Siebenthal. Jonas er vej. Jonas Nissen Hersing. Julius Helleskov Pedersen. Eller far, du har glemt jeres te. Far. Christoffer Ries. Og Mathias Kjærhus Madsen. Og Lasse Holm Thyberg. Så har vi styr på Sebastian Lautrup Jensen. Så har vi Italien, og det er henne ved Tina, der er instruktør, og Lea, der er assistent. Ja. Og der har vi først Freja Ellemose Silke, som vi var ved at kalde Danmark før. Hun er selvfølgelig Italien. Og vi har Emilie Ellemose Silke. Vi har Camilla Stein. Vi har Fie Christensen. Vi har Frida Engel Reinholdt. Ida Marie Van Zeeland. Line Bol Andresen. Louise Abiltrup. Lærke Havgård Grue. Mathilde Skov Sønningsen. Nynne Lyngtø Berg. Nana Dinsen Brandholt. Var der også. Johanne Ulstrup Brink. Rosa Line Gram. Sille Viborg Schmidt. Og Karoline Thiel Doktor. Så meget også alle sammen. Banen først, det er nemmere, så må jeg ikke bytte. Og det er instruktør, det er Søren Hansen. Og assistent, det er Morten Kliver, det er ham, der er bag kameraet. Og der spiller Alexander Due Christensen. Bertram Schack Jensen. Jeppe Christoffersen. Johan Pedersen. Mikkel Sørensen. Philip Fredsted Clausen. Søren Ravnsborg. Thor Clemmensen.
Tobias Samuelsen Hansen. Christian Emil Helund. Laurits Emil Christensen. Mathias Lorang Møller Hansen. Lukas Simonsen Dietrich. Og Lukas der også. Morten Bol Andresen. Thijs Klemsen. Victor Kamp Goddenborg. Og Rasmus Grønningberg. Så er det Portugal. Der er Sigrid, der er instruktør. Carsten, der er assistent. Og der spiller Camilla Christiansen. Ida Denise Vissen. Det kunne jeg ikke sige sidste år i det. Det er sådan. Sascha Poulsen. Anne Svendsen Bak. Anja Johansen. Ida Auer. Line Ravn. Julie Andersen. Louise Sander. Marie Lagoni. Rebecca Fransen. Selma Kyber. Og Katrine Holm Kyberg. Det sidste land. Det er Anders fra Sjælland. Kasper Kiborg. Frederik Rejskov. Jakob Madsen. Jeppe Godt. Jeppe Pedersen. Jonas Nørre Bæk. Hansen. Niklas Særlig Kaber. Victor Ebbe. Frederik Johansen. Noah Esbjerg Andersen. Tobias Mejdal. Victor Ørum. Kan vi lige få alle rådlæggerne væk? Jeg var